Guds kraft kan blive virkelighed i dit liv. Vi har talt om de sidste dage, hvordan vi ved at tro på Jesus, og den tro, der kan vi få ved, at vi lader ham at kende, ved at nogen fortæller det for os, i form af Guds ord, som vi selv kan læse og selv tage til os. Så vi vil begynde at lære Jesus at kende, og så begynde at tro på, at han har gjort noget for mig, som jeg egentlig er ufortjent fra min side. Det er på grund af Guds kærlighed til mig, at han gør det for min skyld. Og hvis jeg tror på det her som en dårskab for dem, der går fortabt, men en Guds kraft til dem, der frelses, så kan Gud begynde at forvandle mit liv. Og det vil prøve at kigge lidt på i dag. Hvordan kan Guds kraft dynamisk eller dynamit, hvordan kan den forvandle et menneskes liv? Og så vil jeg gå til 2. Timotheus, det tredje kapitel. Og det er sådan, at Bibelen beskriver jo, at det er synd i verden. Og synd har nogle konsekvenser ved, at mennesker de handler på en bestemt måde. Og hvis jeg læser i det tredje kapitel, 2. Timotheus 3, fra vers 1, så står der: "Men det skal du vide, at i de sidste dage skal der komme hårde tider, for der vil mennesken blive egenkærlige, pengeglade, pralende, overmodige, fulde af hån, ulydige mod deres forældre, utaknemmelige, spotter, ukærlige, uforsonlige, sladderagtige, umådeholdende, brutale, fjenderne gode, forædre, fremfusende, hovmodige. De vil elske nydelse højere end Gud." Jeg ved ikke, om du kan genkende noget af de her karaktertræk. Måske i dit liv. Jeg kan i hvert fald genkende det i mit liv. Og det er sådan, at hvis vi lige holder en lille pause der, og går til et andet sted. I Efeserbrevet, det fjerde kapitel. Og der står der lidt det samme. I vers 17, der står det: "Lev ikke længere som hedningerne, tomme af deres tanker." Og så nævnes der lidt flere forskellige ting, som er karakteristiske for hedningerne. Så står det i vers 22, at I skal aflægge det gamle menneske, som hører til jeres hidtidige levned, og som ødelægges af sine forførske lyster. Og at I skal fornyes i sin ånd, og ifør jer den nye menneske, skabt i Guds billede, med sandheds retfærdighed og fromhed. Bibelen siger, at vi skal være anderledes end hedningerne. Og hedningerne, det er jo dem, der ikke vælger, eller måske endnu ikke har lært at kende Gud. Og de lever, som den her verdens mennesker lever. Og det var nogle af de ting, vi læste her. Nogle af de egenskaber. Fuld af hån, utaknemmelig, ukærlig osv. Og det er det, vi kan se rigtig mange eksempler på i verden. Men Paulus, han siger til Efeserne, at I skal fornyes. I skal ikke leve længere som hedningerne. Og det betyder så, at det måske er en forandring. Ligesom dynamitten forandrer fjellet, når man springer det, så det får en anden form. Det har vi talt om de sidste dage. Og så er det, man måske kan tro, at skal jeg så selv gøre det? Nej, det vi læste om i de sidste dage var det, at det var Guds kraft. Det er ham, der gør det. Det er ham, der kan give mig den forvandling. Og det er ham, der kan gøre det, hvis jeg tror på Jesus og det, han gjorde for mig. Så vil han vil ikke trænge sig på, men hvis jeg giver ham tilladelse til det, så vil han gerne komme ind i mit liv og gøre noget. Problemet er bare det, hvis jeg går tilbage til 2. Timotheus, det 3. kapitel, da jeg stoppede i vers 5. Om de her mennesker, al den her lange liste, som jeg læste om dem, så står der: "I det ydre har de Guds frygt, men de fornægter dens kraft." Så det her var faktisk ikke en liste på de ugudelige, men det var dem, der i det ydre havde Guds frygt. Det vil sige, at det er faktisk kristne, som giver sig ud for, eller måske bekender, at de tror på Jesus, men de fornægter dens kraft. De glemmer, at troen på Jesus, hvis jeg virkelig tror på ham, så vil det medføre en kraft, som kan forvandle mit liv. Og der findes altså nogle mennesker, kristne mennesker, som ikke
tør at tage det til sig, som måske ikke tror på, at den her kraft kan blive virkelig i mit liv. Som ikke tager løfterne på, at Gud ønsker at forvandle os. At det er ham, der gør det. Og det vil vi prøve at kigge lidt på i det næste stykke tid. Hvordan det kan være på den her måde. Men min opfordring til dig i dag er, at tro på Guds kraft. Lad være med at fornægte den. Tag løfterne i Bibelen om, at Gud ønsker at forvandle dig. Og det bedste af det hele er, at hvis du tror på det, så vil Gud give dig et bedre liv. Måske slipper du ikke for sygdom og andre ting, men du vil mærke en forskel i dit liv. Det kan jeg kun sige af egen erfaring, at Guds kraft kan forvandle, så det får et bedre liv. Og det håber jeg på, at du også skal få mulighed for at opleve.